Hej, mit navn er Umaro Kadogan, og jeg har skrevet bogen Herrerevolution, sådan får du styrke, potens og power. Det er nemlig det, jeg gerne vil give dig redskaberne og viden til. Og en ting, man ikke kommer udenom, det er alle de her kære grøntsager og frugter. Så den her bog, ja, den siger faktisk, den prædiker, at du skal spise masser af grøntsager. Og så ved jeg godt, du tænker som en, det der grøntsager, altid noget med sundhed, hallo. Velfærdssygdomme, det er noget, der rammer i 50'erne eller 60'erne, så jeg giver den gas indtil jeg er 45 eller 49, og så går jeg i gang med at være sund. Og desuden, det ved jeg godt, det er der mange mænd, der tænker, det tænker jeg selv. Personligt er jeg jo lavet af en blanding af Kevlar, titanium, rustfrit stål, ikke? Så jeg kan holde til hvad som helst. Men det er ikke helt sådan, det forholder sig. Og de der grøntsager, du tænker, det er sgu da noget fucking kaninfoder. Hvad er det kaniner gør? Nemlig, de gør noget, du tænker på hver 5/6 minut statistisk set, hvis du er mand. Hvad tror du selv, kaninerne spiser for at få mere kaninpower? Hvad gør de? Ja, de æder grøntsager og mad, der svarer til grøntsager. Så hvad vil du gøre, hvis du skal have mere kaninpower, eller rettere sagt manpower? Så skal du faktisk have gang i grøntsagerne. Det er ikke kokio og andre slags kakaomælk. Det er ikke sodavand og cola og burger og chips og store røde bøffer, der giver dig mere manpower, højere testosteronniveau, større muskler osv. Det starter med grøntsagerne. Så hvis du ikke vil være en del af statistikken, så tror jeg, du skal følge nogle af de her råd. Det her med 600 gram grøntsager, bær, frugter i døgnet, det er noget, der batter for mænd, især hvis det er kombineret med motion. Mænd, der spiser så store mængder grønt og bevæger sig regelmæssigt, de har kun en fjerdedel chancen for at skulle bruge Viagra sammenlignet med gennemsnittet. Så det er virkelig noget, der batter. Regnorm eller anaconda, du har faktisk ret stor indflydelse og indvirkning på det selv, alt efter hvad du vælger at spise og hvordan du vælger at leve. Og det er sådan nogle råd her, jeg gerne vil give dig i herrerevolutionen. Både med maden, også med træning. Hvordan træner du hamrende effektivt, så du bliver bumstærk, så du simpelthen slipper din indre Herkules fri. Hvad skal der til for at oppe potensen? Vi kommer også til at tale om din hjerne, og hvad der skal til for, at din hjerne den kører og spiller max, sådan at du er koncentreret, du er glad og i tophumør, og det hele kører, frem for at du er lidt slatten, både fysisk og psykisk. Så jeg håber, du vil tage med på et lille mad- og motions- og sundhedseventyr, for jeg garanterer dig for, at du vil få det fantastiske af det, og så får du al den styrke, power og vitalitet, du fortjener. Bon appetit og velbekomme på forhånd.